Her kommer trommerolle til Ardær simpel rolle. 1, 2, 3, 4. Nu sætter vi tempoet ned og tager to ting ad gangen. 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og... Og så tager vi store tromme og lille tromme nu. 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1. Så sætter vi det sammen. 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1. Og i normalt tempo. 1, 2, 3, 4 og 1.